Hej, flymekaniker her i Center, og faktisk helt mere nøjagtigt i GA-service. Jeg vil lige gennemgå flyet sammen med jer, hvad der er vigtigt at se, når I laver walk-around check og så videre. Nå, vi bruger en checklist, specielt fremstillet af Center. Der kan man her se alt det, man skal gennemgå. Mange ting bliver gennemgået flere gange i checklisten, fordi der er både en højre og en venstre side på flyet. Så kommer vi til det allervigtigste. Det er flyets dokumenter. Det er faktisk det, flyveren flyver på. I bunken af dokumenter på sådan en fly, der har vi som det faktisk næsten vigtigste, det er flyets logbog med registreringen på. Her kan man se, hvilke flytype der er, hvad serienummer flyet har, hvornår det er lavet eller fabrikeret, og hvem der ejer det. Her kan man se, at vi er faktisk oppe i rejsedagbog nummer 15. Hvad betyder det stempel der? Stemplet betyder, at den foregående logbog er færdig og overført rigtigt eller korrekt til den nye logbog. Det betyder, at logbogen må, hvis der ikke er stempel, skal den gamle logbog også være med, som har stempel. Det er enten luftfartsvæsenet eller CAMO, der må sætte stempel der. Hvad er CAMO? CAMO, det er dem, der styrer luftdygtigheden på flyet, altså teknisk set. Så hvem er CAMO på Center? Ja, det er også mig. Her skriver vi, hver gang man har været ude at flyve, hvem der har fløjet, hvortil der er blevet fløjet, eller hvorfra, hvortil, på hvilke klokkeslæt, hvor lang tid man har fløjet, hvor mange timer fly totalt har fløjet. Targo, det er hvad omdrejningstællernes tæller står på, det er for at holde lidt styr på, det er også korrekt, hvad den egentlig har fløjet. Hvor mange landinger flyet har lavet eller starter. Hvilke art flyvning der har været. Har det været PPL-skoling, har det været I-skoling osv. osv. Og så er der selvfølgelig skrevet under med dem, der nu har haft, der har fløjet at være fartøjschef. Normalt her på Center, der er det skoleflyvning, så er det instruktøren, der skriver under det. Det her klistermærke, der sidder her, det er den sidste release, der er blevet lavet på flyet, altså efter et eftersyn. I det her tilfælde er det 50 timers eftersyn, den har fået lavet. Det har den fået lavet ved 11.164 timer, 55 minutter, i henhold til en work order, som CAMO'en har lavet. Det er de ting, der skal tjekkes på flyet, for at det må flyve videre. Her kan man se datoen, og her kan man se, hvem det er, der har gjort det. Det er meget vigtigt, når man skal se, om flyet faktisk er luftdygtigt. Til det klistermærke hører et dokument, som ligger forrest i alle Centerflyene. Det her er Wordness Statement. Her kan man se, at det er den rigtige flyver, man er på. Og man kan se next due, det betyder, hvor langt må flyet flyve til. Flyet må flyve til 11.215 timer, eller 8. april 2014. Der er den her luftdygtig til, med mindre den får nogle skader, eller fejl, eller den slags ting. Hvis vi lige prøver at kigge her, der er også en vigtig ting, kan man se. Hvad er det for noget? Det er anmærkninger. Det er, hvis der sker noget på en flyvning, der har med luftdygtigheden at gøre, så skal man skrive det i logbogen. Det skal man gøre her under anmærkningsudbæringsjournal. Hvis man bladrer det om, jeg ved ikke om der står noget, men jo, hvis man bladrer det om, så vil man kunne se, at der har været nogle fejl på flyet her. Front left hand shoulder harness stock i fully extend position. Det er Bjørn, der har skrevet det, og han har det certifikatnummer. Han har gjort det på den tid og den dato. Mekanikeren, som skriver herover, har åbenbart smurt
selesystemet, og det er lavet på en work order, der hedder sådan der, og den flyvetid. Den her skal altid være skrevet ud med samme antal anmærkninger, som der er skrevet ind her, for ellers er flyet ikke luftdygtigt. Den må ikke flyve med åbne anmærkninger her. Hvis man går videre i bogen, så kommer eftersynsjournalen. Den er ikke aktiv mere. Som I kan se, står der ingenting. Der bruger vi det dokument, vi så før der her, er Witness Statement. Længere om, der har vi tilbagestående anmærkninger, eller HIL, altså Hold Item List. Der skriver man på, hvis flyet, det kan være, at den har en skade. I det tilfælde her har den haft en beacon, der er US, det kan den godt flyve VFR uden beacon. Så må man bare flyve IFR eller natflyvning. Her er det så repareret, så der er flyet så IFR igen. Men det er altså ting, der godt må være galt i henhold til K- og L-lister, koldlister. Det er jo sådan set logbogen. Her i vores statement, den har, det er rigtig vigtigt, det er de to, det er flyvetiden her, og datoen der, vi må flyve til. Alt det andet er kun nice to know. Det er hvem der ejer, hvad for en flyver vi snakker om, hvornår din næste eftersyn falder ud, og hvad dato. Eftersyn kan komme på både dato og tid, derfor er der datoer. Hvordan er det med, hvis nu at den er gået ud for tid op i forhold til det tal, der står heroppe i toppen? Ja. Kan man så godt flyve alligevel under nogle specielle forhold? Det kan man. Man kan få lov af ens camo at flyve op til 10% over. Hvis man gør det, så kommer der til at stå extended her. Og hvad hedder det, så må man fortsætte flyvningen. Normalt er det 5 timer over det tal her, men snak med camoen i hver enkelt tilfælde. Det her, det er CFA. Det er flyets luftdygtighedsbevis. Det går til 29. november 2014. Alle andre ting end eftersyn og et luftdygtighedsbevis, det kan vente med en servicebulletin, en AD-note, eller en anden form for task, eller out of phase. Det næste, der vil komme, det er 8. april 2014. Motoren og propellen hedder sådan, og har det serienummer, og skal næste gang have overhaul eller skiftes ved de timer eller den dato. Det statement her, det er valid, når den work order, der her 086, er fuldt og lavet, og det gør mekanikerne. Og den refererer til det klistermærke, som vi har der, og det work order nummer. Når den er skrevet under, så er den her gyldig. Vi har flere dokumenter, der er vigtige. Det er, at den har en autoriseret flyvehåndbog. Den skal være godkendt af Luftfartsdirektoratet. Det her papir fortæller lidt om, hvad flyet er. Det fortæller, hvad for en flyvehåndbog vi bruger. Det fortæller, om flyet må flyve VFR, nat-VFR og IFR. Det her må flyve alting. Dog må den ikke flyve kunstflyvning. Og den må heller ikke flyve i overisningsforhold. Den flyvehåndbog, den her godkendelse af flyvehåndbogen, refererer til flyets AOM, eller POH, som også nogen kalder den. Og det er simpelthen bog til piloter. Hvordan flyver man flyet, hvordan er dens vægtbegrænsninger, bla bla bla, alt muligt. Et fly skal selvfølgelig have et registreringsbevis. Hvem ejer den? Hvis fly er det. Det registreringsbevis er det samme som et registreringsbevis på en bil, faktisk. Det allervigtigste, vi har, det er faktisk luftdygtighedsbeviset. Det er det Statens Luftfartsvæsen, eller Trafikstyrelsen i dag hedder det, de udgiver og siger, at det her fly, det er
godkendt til at må flyve i dansk område, eller europæisk område er det faktisk. Og det har ikke nogen udløbsdato. Udløbsdatoen kommer så på vores, her til højre, vores review-certifikat. Sådan en flyver her skal synes, lige så vel som en bil skal synes. Så skal den synes, altså have review, hver eneste år. Du kan se her har den fået 8. november 13, og skal næste gang have 29. november 2014. De to første, det første review her, det er et fuld review, hvor camoen går flyet fysisk igennem for fejl, og de går igennem alle servicebevisninger, AD-noter, flyets maintenance-program, altså hvordan flyet skal vedligeholdes, at alt er korrekt, og det har det korrekte papir, og flyet er, som man regner med, det skal være. De næste 2 gange er det, hvis flyet har hele tiden været på camo og et kontrolleret miljø, så kan camoen forlænge de andre 2 gange uden at se flyet, fordi så man er ret sikker på, hvordan flyet er, fordi det har været godkendt eller vedligeholdt rigtigt eller kontrolleret. Her har vi flyets støjcertifikat. Det er egentlig ikke kraftigt nødvendigt, så længe man flyver i dansk område, men kommer man i udlandet, så er mange startafgifter og så videre på lufthavnen regnet ud efter, hvad flyets støjtal er. Derfor har vi støjcertifikat. Det er lovpligtigt på fly, også små fly, efter 1980. Hvis det er fly, der er ældre end det, behøver det faktisk ikke at være der. Så har vi forsikring. Der er det vigtigt at kigge, at forsikringen stadig er gyldig. Hvis det ikke er gyldigt, må man jo selvfølgelig ikke flyve i flyet. Og så har vi tilladelse til brug af radio i flyet. Den kan se ud på mange forskellige måder. Det her er en gammel udgave. Rent faktisk har vi en lidt nyere udgave her. Den er der. Men sådan ser de faktisk heller ikke ud mere. I dag der er de i A5-format og udstedt af Trafikstyrelsen. Men ikke mindst så skal det være der, men de kan se ud på mange forskellige måder. Så har vi på flyene skal vi altid vide, hvad flyets tomvægt er, så vi kan regne ud, hvordan dens vægt og balance er, inden man skal flyve. Det er vigtigt. Flyet bliver tjekket hver 5. år minimum, eller hvis det bliver malet, eller på anden måde haft skader, eller der er lavet noget større om på flyet, så får man sådan en vægtberegning her. Man kan se, at den har ligget på start ved at være faktisk at veje 682 kilo. Den her flyver så blev lidt tykkere. Den er åbenbart på 690 kilo nu. Så det kan godt ændre sig lidt procenter i løbet af tiden. Men hver 5. år skal det tjekkes. Fly på AOC skal tjekkes hver 4 år. Til sådan en vægt og balance er der en vægt og balance rapport. Den er ikke mandatorisk til at skal være her, men der kan man se, hvad den eksakte vægt har været, den dag den blev vejet. Til en vægt og balance rapport er der en basic specification, som også findes i faktisk flere forskellige udgaver. Den viser, hvad der sidder i flyene af instrumenter, motor, propel, så videre, den dag den blev vejet. Det betyder, at hvis der bliver sat noget nyt i, så skal der selvfølgelig laves en ny vejning, eller hvis det er simpelt, så kan man beregne det. Og igen, det er stadigvæk basic specification. Her er en ret god AEC her fra Danmark, der viser, hvad der skal være i et fly, for det må flyve VFR, VFR nat eller IFR-operationer. Det sidder selvfølgelig i flyet, men hvis vores er godkendt til IFR, har den alle de ting her. Men hvis en af tingene skal gå i stykker,
ja, så må du ikke flyve IFR mere. Derfor kan man se på den liste her. For eksempel, nu hvis kursskiven er gået i stykker, så kan man gå ind i den her, eller hvordan? Yes, så skal vi bare finde kursskive. Kursskive, den er her. Så må den ikke flyve nat, og den må ikke flyve IFR, hvis den ikke har en kursskive. Men den må godt flyve landingsrunder ved IFR-dag, hvis det var det, man gerne ville. Så krydset betyder, at udstyret skal være i funktion, når man skal flyve IFR nat eller IFR? Præcis. Ja. Smart. Mm-hmm. Den her er en gammel equipment-liste, der faktisk ikke burde ligge i flyet mere. Der har vi vores basic-specifikation, som giver det samme. Det er bare en gammel udgave af den. Det er, hvad vi har dokumenter i vores fly. Det er et Export Certificate of Awareness, altså luftdygtigheds eksportcertifikat. Flyet er fra USA og blev eksporteret til Danmark, og derfor bevis på, at den må flyve, men det er ikke noget, der skal ligge i flyet. Så det sidste ting, vi har tilbage, det er motorens operators manual. Her beskriver den alt med hensyn til motor og sådan noget. Prøv selv at læse den igennem, der står mange ting. Også mange ting, der ikke er interessant faktisk. Men der står hos alle, hvad motoren bruger, benzin og så videre. Nogle fly kan det godt være, at det ikke står i AOM, men der skal man hente det i motormanualen. Yes, det var papirerne. På vores liste, pre-flight checklist her, skal vi jo selvfølgelig kigge, som vi har nu gjort med papirerne, se flyets status, altså at den er luftdygtig, der er forsikring osv. Se vejret er godt nok til vores flight. Bagage, det er vejet, og det er lagt på plads og ser fast, så det ikke ryger rundt i flyet ved soveøvelser eller kraftig turbulens. Og man kan sige, at når vi flyver her, så behøver vi ikke veje vores bagage, hvis vi bare har vores flight bag. Det er en del af vægten i forhold til cockpit crew. Mm-hmm. Se center of gravity og vægten på flyet er ved den limit. Der er navigation, at man ved, hvor man skal hen og planlægger det og alting. At man har de fornødne kort, og man har de navigationsplates, man skal bruge, og man har regnet alt ud til flyvning med hensyn til performance og start, landingsdistance osv. Og det gør man selvfølgelig på Cendairs vægt og balance og flyveplanskema, og det ligger der en anden instruktionsvideo i, hvordan man udregner præcist. Vi går ind i flyet i cockpittet og begynder at starte vores walk-around check der. Når man går ind i sådan et fly, er det vigtigt, når det er piperne, at man træder på de her sorte områder. De er forstærket, som de kan tåle, man går på det. Resten af vingen er ikke forstærket til at gå på. Så det er meget, meget vigtigt, at man bruger det sorte område. Lad være med at bruge skarp genstande, læg noget på vingerne og sådan noget, det har det ikke godt af. Vores redningsveste, dem skal der være 4 stykker af. En brandflaske skal der i hvert fald være en af i flyet med en gyldig dato. Og i flyets bagagerum har vi vores first aid kit. Det kommer her. Og selvfølgelig også med gyldig dato. Er datoen ikke gyldig, er flyet ikke luftdygtigt, og vi må ikke flyve. Bag i mange af Cendairs piper ligger der af henhold til vægtberegning og sådan noget en 20 kilos sandsæk. Den skal være spændt fast under flyvning. Vi skal ikke have en sandsæk farende rundt i flyet ved ståløvelser. Her i cockpittet,
Ja, en af de ting, vi skal klargøre, det er selvfølgelig, at når vi skal gå rundt om flyet, skal roerne kunne bevæge sig. Lige nu er de spændt op som Ghost-lock, hvilket betyder, at roerne de er låst med sikkerhedsselen. Det er vigtigt, så roerne ikke bliver skadet, når vinden står, og hvis der blæser meget, hvor flyet står. Derfor sæt altid Ghost-lock på, når flyet ikke er i hangar. Man løsner det bare sådan. Og nu er der fri bevægelighed på roerne. Det man kigger på, det er flyets circuitbreaker. De sidder her. Det er de her hvide. De skal alle sammen være inde. Circuitbreaker, der er flere ord for det. Her, hvis det var en bil, vil man kalde det sikringer. Det er automatiske sikringer, så de kan poppe ud. Så hvis der er noget galt med det elektriske system et eller andet sted, så vil sådan en sikring poppe ud. Den må man trykke ind igen, men popper den øjeblikkeligt igen, så snakker man lige med mekanikeren. Ja, der er en af dem her, som er poppet ud, ser det ud som om. Ja, det er den ikke. Det er bare en anden model af circuitbreakeren. Men det er sådan, man resætter den, hvis det er. Hvorfor er det, den kan poppe ud der? Hvad er det, man bruger det til? Jamen det er bare, så kan man, lige det tilfælde her, der er det batteri, ved noget ledningsbrand og sådan noget, så kan man, der er nogle procedurer for, så kan man trække den, og så håbe, at man kan flyve videre ind til nærmeste sted af landet. Det lærer jeg senere. Super. Avionics. Det er alt, hvad vi har siden her, alle vores knapper, alle vores radioudstyr. Det skal man lige tjekke slukket. På den her model her, der har vi Radio Master Switch, så der er slukket alt på Radio Master Switchen, alt det her. Alle det her, vi har her, det er lys, det er batteriswitch osv. Parkingbraken, den har vi hernede. Den skal man lige trække og sætte, så man er sikker på, at flyet det bliver stående, hvor det skal. Magnet switch. Den skal man sørge for, at er i off. Det er den. Og smart nok er der ikke nogen nøgle i. Den tager man ud. Vi har en nøgle her. Den tager man ud, når det samme man går ud af flyet, fordi så er man nogenlunde sikker på, at motoren ikke kan starte. Hvis den står der, så kan motoren starte, bare man trækker i propellen. Så derfor er det rigtig vigtigt, at den står i off. Så man kan ikke tage nøglerne ud, mindre den står i off. Nej. I off. Nej. Mixture. Det er det her håndtag. Det er det, der giver, hvad blanding, benzin-luftblanding motoren skal have. Kort sagt, den skal være i off. Det betyder, at den skal være helt tilbage. Er den heroppe, ja, så kan motoren køre, og så får den benzin. Den skal være off. Battery master on. Det vi skal tjekke nu, det er fuel quantity. Ser man der. Lad være med at regne 100% med de måler. Det er nogle Mickey Mouse målere. Kig ned i tanken. Se præcis hvad der er der. Og så brug ugerne som backup. Derudover skal vi tjekke annunciator panels. De er heroppe. Og det gule lys der. Så er det vigtigt herfra master switch off igen, så vi ikke bruger at flyve strøm. Den har gyver, der kører, lys, der lyser og ting og sager, og så strømmen forsvinder hurtigt. Batteriet er ikke ret stort på et fly. Derudover så skal vi selvfølgelig lave flight control check. Gør vi ved at køre flight control i yderpositioner. Altså helt ind til venstre, helt ude til den anden side og helt ind. Det skal foregå uden der mærkes modstand nogen steder. Det skal være glidende bevægelse. Hvis det hakker, så kan det være en flaps, der er blevet påkørt, en aileron, der er blevet påkørt, så det rammer hinanden eller andet, og det må man absolut ikke flyve med. Derudover så har vi flaps. Flapshåndtaget sidder ligner en håndbrems mellem sæderne. Flaps 10, 25, 40.
Den lader vi stå her, så vi kan kigge og tjekke flapsene, når vi går rundt om flyet om lidt. Hvad sker der, hvis der nogle gange er flapser sådan hænger lidt? Hvad er det for noget? Ja, flapsene de bliver skubbet tilbage af en fjeder. Hvis det er koldt udenfor, så kan den godt selve akslen på flapsene, der går igennem flyet, godt hænge en lille smule. Så gør man det, man sætter simpelthen flapleveren i 25 og går ud på flapsen og trækker flapsen en lille smule op, og så ryger de tilbage, hvor de skal. Det kan ske på piveboard. Så har vi trim. Så har lige sæt mit flap 40 der igen, ikke? Ja, vi sætter flaps 40. Så har vi trim her bag ved flapsansat. Nose down, nose up og indikator. Prøv at dreje på den der hjul, mens så man kan se det. Fantastisk. Det så er det vigtigt her, at hvis I tjekker yderpositionerne, så kører det helt tilbage og helt frem, så behøver vi ikke gøre det ude på run-up. Så sparer vi lidt tid der. Ja. Så det må I gerne gøre. Så har vi P2 og static drains. Sidder til venstre for venstre forsæde. Lidt bagude. Tryk dem ind. Se om der er vand i. Det burde der ikke være, men der kan være det. Kan man skubbe sædet lidt tilbage, så kan det være, man kan se dem ikke. De sidder dernede. Det er sådan to... ja, det er to knapper faktisk. Ja. Når man trykker dem ind, så åbner det. Hvis det ikke hopper ud på plads igen, ja, så vil den fejlvise på enten fartmålerne eller højdemålerne. Tjek vinduer. De må ikke være revnet, særligt ikke forruderne. Dog er der nogle limits, men den kan revne 1 cm ude og blive stopbord, men hvis der er revner, kontakt instruktør eller mekaniker. Så er vi nået til towbar, altså trækstangen. Den er normalt ikke inde i flyene ved Sendair, men hvis de er, skal de sættes fast bag i bagagerummet. Vigtigt, at den ikke kan falde rundt i kabinen under flyvning. Bagage skal selvfølgelig sættes fast også i bagagerummet eller på sæderne. Og vi går nu flyet og går en tur rundt om den. Ja, man skal passe på ikke at træde på flapsene. Træd her, nede på trinnet og nede på gulvet, eller jorden. Lad være med at træde på flapsen, de kan ikke tåle det. De er jo ikke sorte der, de er ikke for stærke til det. Prøv at se, hvor bløde de er. Det er ikke lavet til at træde på. Man skal selvfølgelig kigge, at vingerne er fri for is og sne. Her står vi inde i dejlig varme, ingen problem. Men man skal om vinteren, så er det meget, meget vigtigt, at der ikke er is og sne på vingerne. Der må ikke være noget på vingerne. Man går selvfølgelig alt igennem, så man er sikker på, at man kan styre flyet i alle flight controls. Det gør man ved at tage flight kontrollen. Der er lidt slør, det skal der være. Men de må ikke sidde løst. Det skal sidde fast og være bevægeligt. Kringroerne, de er her. De kører ikke meget let, men de skal jo køre jævnt. For de skal jo trække hele resten af flyets kringeroer eller elvårensystem med. Der sidder nogle pianohængsler, de sidder der. Man kan kende dem med skruerne. Der kan godt komme lidt olie, lidt snavs fra dem, for de bliver smurt hele tiden. Men de må ikke på nogen måde være gået fra. De skal sidde fast. Under elveren er der en pind, der trækker selve kringeroret inden for rettedag. Den må der ikke være slør i. Den må gerne gøre sådan der, men ikke frem og tilbage bevægelse. Derudover skal man selvfølgelig kigge roer, vinger, for der må ikke være skader, altså for skader. Er der skader på, ind til mekanikeren eller instruktørerne. Find ud af, om det er ok. Nogle fly kan godt have lidt små skader, står typisk i logbogen. Så er de godkendt til at må flyve videre. Men vær meget opmærksom på det. Mange fly har
har riser som her af parkering. Pas på, når I parkerer flyene, det koster mange penge. Selv sådan en lille skade koster typisk 5-8.000 kroner at reparere. I skal regne med, at det er komposit, og det skal males og så videre. Det her kan selvfølgelig godt flyve, men det er jo ikke pænt. Læg godt mærke til forkanterne. De skal være jævne og pæne. Er der om sommeren med rigtig mange fluer, få dem vasket af. Det ødelægger jo aerodynamikken. Så efter en flyvning, typisk er det rigtig nemt at få vasket vingerne rene. Hvis flyet har stået i solen i flere dage, så kan man dårligt få sådan nogle myg af igen. Men normalt bløder det godt op i bare lidt tyndt sæbevand og vent nogle minutter, og så vask dem af med en almindelig børste. På kringerorerne også, på sådan en piper her, kan der i nogle tilfælde godt være static discharge eller static wicks her på vores checklist. De kan godt være monteret, men der er også mange fly, der ikke har dem. Det er, hvis der kommer støj på radioen, altså statisk opladning af flyet, når man flyver, så har man mulighed for at sætte static wicks på, eller static discharge, så hedder det. Nogle fly har dem altså ikke, og hvis de ikke har dem, ja, så er det jo svært at finde, så derfor. Når vi går her langs forkanten af flyet, så kommer vi til en stallstrip. Den skal man selvfølgelig lægge mærke til, den sidder fast, den må ikke være på vej af. Den gør, når flyet går op skal op i stall, så staller den før inde på indersiden af den inderste del af vingen, end den gør på ydersiden, for simpelthen at man har bedre styr på flyet. Det her vi har her, det er vores tank, det er fueltanken. Når man kigger ned her, så kigger man ned i fueltanken. På sådan en her kan der være 24 gallons af fuel. Kigger man under tanken, så har man tank vent. Det er der fueltank vent. Her har vi det er noget vi bruger, når vi skal have flyet jacket op, på grund af hvis man skal skifte hjul eller understøtte eller andet. Så det er ikke noget, vi skal tænke så kraftigt på. Det her, det er tie down. Det er til, hvis flyet det står ude i kraftig vind, så kan man spænde det fast til jorden i enten nogle cementblok eller hvad der nu er, det sted man nu er. Og dem må man simpelthen sætte snor i og binde flyet fast med, så det ikke vælter. Kommer vi over til understillet. Sådan et hjul her, ja, det skal jo ikke trække flyet, så det må faktisk godt blive blankt, men man må ikke kunne se lærredet, og det ser sådan her ud, lærredet, det er sådan noget, ja, hvad fanden kan man kalde det, men ja, lærredet, det må man ikke kunne se, men rillerne må rent faktisk godt være væk. Selvfølgelig når rillerne er væk, det er ikke ved at være slidt, og det vil blive skiftet på næste eftersyn. Nogle gange så vil man opdage, at flyene har bremset hårdt. Gerne fordi man skulle prøve, hvor hurtigt man kunne stoppe, eller måske fejlbetjening. Så vil der være sådan nogle flat spot. Det må der også godt være, så længe man ikke kan se lærredet. Fly kan godt hoppe lidt, når man gør, men ja, det har ingen betydning for sikkerheden. Hvis man går lidt længere hen, så sidder bremserne her, og en bremseskive. Det er lige stand som på en motorcykel eller en bil. De er hydrauliske, og man skal kigge herinde, der er bremseklodser tilbage stadigvæk. Normalt bliver de skiftet altid rutinemæssigt på eftersyn, men igen, hvis nogen har dem, der slår dem håndbremsen, når de kørt med den, kan de være slidt op. Kig for leaks. Der kommer sådan noget rød væske ud af den, hvis den er utæt. Er den det, fat i en mekaniker eller instruktør. Det her er chokstrøtten, det er fjederbenet. Inde i den er der olie og luft. Det er olien, der dæmper. Det er olien, der dæmper, og det er luften, der fjeder. Hvad er det for luft derinde? Det er nitrogen.
Hvis man kommer ud til en flyver, og den står meget højt i den ene side og meget lavt i den anden side, så kan det være fordi det er koldt, og den hænger i pakningerne. Det er normalt. Men en god regel er, at den skal minimum have 3 fingre i højden, inden man flyver. Har den ikke det, fat i en mekaniker eller instruktør. Så er der sådan en ting der. Det er fueltankdræn. Det er det laveste punkt i tanken. Det betyder, det er der, hvor der vand kan opsamles, hvis der kommer vand i tanken, enten fordi man har tanket i regnvejr, eller fordi der er kondens. Så det er meget, meget vigtigt at få ud, hvis der er vand i, fordi det kan vores motor ikke lide. Vi dræner lige tanken for vand. Det gør man hernede. Så den her op i og drejer. Sådan. Så kigger man, om der skulle være vand i. Er der vand i, så vil det lægge sig i bunden. Den her ser rigtig, rigtig fin ud. Der er ikke noget. Og det skal smides i den blå tønde ude langs hangaren. Her kan man se ret tydeligt, hvordan vand ser ud. Det er helt lyst der, og blåt der som benzin. Sådan ser det ud, hvis der er vand i fuelen. Jo. Når man dræner, skal man dræne højre tank og fuelstræneren på venstre side af flyet, motorskærm, og venstre tank. Her på toppen af vingen, helt inderst på flyet, lige bag ved tanken, der er understillet monteret her. Hvis den har haft en rigtig hård landing, hvilket jo selvfølgelig kan ske under skoleflyvning, så vil det her blive bølget, og så må man ikke flyve længere, fordi understillet det er monteret i flyets hovedbjælke. Og ser det her ikke ud glat og pænt ud, som det skal, eller skruerne knækket, eller et eller andet, så stopper man med at flyve. Meget, meget vigtigt. Den her hat, der sidder her, det er simpelthen et hul ned til, når man skal servicere understillet med olie og nitrogen. Det eneste, vi så har tilbage her på vingen, det er vores friskluftsindtag til frisk luft i kabinen. Så går vi videre her på nose section af flyet. Det første, vi lige møder her, det er vores ground power stick. Når man åbner her, der kan man sætte et kabel i, så man får eksternt strøm til flyet. Husk, det skal være 12 volt. Meget vigtigt. Det er, hvis der er startproblemer, særligt om vinteren, så kan man sætte strøm til der. Igen, sørg for at have en instruktør eller en mekaniker ved jeres side, når I gør det. Når man skal kigge, om der er olie, tjek motoren osv., åbner man her. Der sidder motoren. Den er luftkølet, boksermotor. 2 cylinder her, 2 cylinder på den anden side. Et tændrør her, et tændrør der, hvilket betyder, at der er 2 tændrør i hver cylinder. Tilsvarende her, tændrør og tændrør. Det vil sige, på vores fly her, der er vi 8 tændrør i alt i motoren. Man kan se her, det er udstødningerne, der går ned her og samles nede i udstødningspotterne. De må selvfølgelig ikke være udsat. Måden man ser på, at de kan være udsat på, det er, så vil de måske være revnet i det område her normalt. Og så vil det blive helt hvide, og det er blyet i benzin, der gør det blive hvidt. Læg mærke til det. Læg mærke til det hele taget, at hele motorområdet er pænt og rent. Hvis det sejler i olie, så er der 100% noget galt. Oliepinden er her. Der skal man kigge, om der er olie nok på til flyvning. Sådan en piper her skal have minimum 6, inden man starter flyvningen op. Den her, den står så på 5-3 kvart. Det betyder, at nu skal vi have en liter olie på.
når vi har puttet en liter på, så kommer vi op i 6,75 liter. Og hvad hedder det? Hver eneste flyvning, inden man starter en flyvning, skal man tjekke olie. Det er meget vigtigt. De kan godt bruge op til 1 liter i timen, de her slags motorer her. Men så må det heller ikke bruge mere. Så er der noget med den her, hvor hårdt skal man spænde den her fast? Den skal spændes, som en søster vil spænde den. Altså ganske let, bare sådan der, og ikke mere. Der er en o-ring i, der pakker, og det er bare sådan. Spænder man det hårdt, er den helt fuldstændig umulig at få op igen. Bare for normal information, så er batteriet her 12 volts batteri, 35 ampere timer. Her har vi en magnet. Det er det, der sørger for tændingen til flyet. Man kan se tændingsledningerne her. Helt inderst derinde her, der kan man se vakuumpumpen. Det er den, der sørger for vakuum til vores instrumenter, gyroer. Her kan man se oliefiltret. Ja, det er bare det, der filtrerer olien. Med det lys på her kan vi se understillet, der sidder fast i motorens rørophæng. En trodskonstruktion. Der sidder understillet fast i, så det sidder rimelig kraftigt godt fast i sådan en piper her. Læg mærke til fjederne der, de må ikke være faldet af. Der er også fjeder derovre. Det er til selvopretningen på understillet. Men ellers, de her rør, de må ikke på nogen måde være bukket. For det vil de jo selvfølgelig blive, hvis de får lavet en rigtig, rigtig hård landing, så vil de kunne bukke. Det må det ikke være, de skal være pæne og lige. Bare lige for med lys på at se det en gang til. Det her, det er magneten. Det er det oliefiltret. Og der har vi vakuumpumpen. Batteriet er monteret der. Så er der en masse slanger her. Altså hvad er det for noget? Ja, mange af de slanger her, det er luftslanger. Dels til den lange, der til varme kabinen. Den her nede, det er til indsugningen, altså til motoren trækker luften igennem. Der sidder et filter herinde. Læg mærke til udstødningerne, de sidder der. Og de kan være dårlige, der kan komme de kan sprække, og det må de altså ikke. Så bliver de helt hvide, ligesom der er hvidt støv på. Det må de ikke. Så hvis det er det, mekaniker eller instruktør. Vi går rundt om flyet, ser her på vores kårlinger, at der ikke er nogen skruer, der er faldet af, fordi man er ikke interesseret i kårlingen falder af under flyvning. Læg mærke til, at de er spændt og sidder fast. Her forrest på flyet har vi selvfølgelig propellen. Lad være med at dreje med den. Man gør det selvfølgelig stille, og lad være med at sætte en hånd ind i den, eller gøre noget, fordi hvis nogen har glemt at tage nøglen ud, så er den det vi kalder hot. Det betyder, at den kan starte. Pas rigtig meget på det, og den starter øjeblikkeligt, eller kan den gøre i hvert fald. Når I skubber flyet, skub på propelbladene, sådan forholdsvis inderst på propelbladene. Lad være med at skubbe på spinderen. Spinderen sidder slet ikke fast på samme måde, som selve stålpropellen selvfølgelig gør. Når I tjekker... Skub på det her? Ja, det må man gerne, men helst propellen. Det er altså det stærkeste på flyet. Læg mærke til forkanten på propellen. Den må ikke være fyldt af hakker. Ganske små hakker på 1 millimeter eller sådan noget er ok, fordi det er, hvad der kommer af lidt småsten og grus og sådan noget. Men lad være med at flyve, hvis der er for eksempel en fingerdyb hak i. Så er det mekaniker eller instruktør, der skal kigge på det inden flyvning. Hvad med herinde? Der er også noget, der sidder sådan et bånd herinde. Ja, her på hernede i hjørnet har vi siddet generatoren, og den er fuldstændig som på en bil, trukken af en ram. Den ramme, den sætter I der, og den skal være så fast, så man føler, man kan trykke den cirka 1-1,5 cm. Hvis den er mere løs end det, ja, så skal den spændes op for at se, så laver flyet ikke strøm. Hernede har vi indsugning til motoren.
Det må selvfølgelig ikke være blokeret, hverken af is eller nogen andre mærkelige ting. Har du nogle historier? Kender du nogen, der har sat sig i klemme sådan i sådan en vindtune der? Normalt ikke. Altså, det er, at man nogle gange til flyvestævner og sådan noget, har nogen puttet bananskrald og sådan noget ind i, og det flyver det ikke ret godt på. Faktisk for, man kan faktisk næsten ikke starte den. Her har vi vores landingslys. Det, der stikker ud der, det er starteren. Hernede har vi udstødningerne. Der er 2 stykker. De må selvfølgelig heller ikke være blokeret. Hvad siger du? Man gør det, man kigger lodret op i dem. Hvis man er i tvivl om noget som helst. Det indvendige i dem må ikke være lagt sig ned foran hul. Det kan godt risikere, så vil motoren gå dårligt. Man falder ikke ned, men motoren vil gå dårligt. Hvis hvad, siger du? Hvis altså det der sidder inde i selve udstødningen, der sidder noget dæmpning inde i, det kan gå løs. Men det er tydeligt at se, fordi så ligger det ned i hullet. Igen har vi her næsegear. De 2 huller her, de er til at sætte tovbarn på, så man kan dreje flyet og trække det rundt, når det skal i hangar og så videre. Igen, dækket må godt være helt blankt. Der er ikke krav til, at der skal være riller i, men kan man se lageret, skal det skiftes. Igen, det blanke krom her, det er et oliveben med luft og olie indeni. Igen skal der være minimum 3 fingre, inden I må flyve. Er der mindre end det, fat i en mekaniker eller en instruktør. Så er der sådan en underlig trækant her bagpå, hvad det er? Det er sakseledet. Det er det, der gør, at man dels at benet det bliver på flyet, når man letter, men dels også, at man kan dreje flyet. Det overfører simpelthen drejet inden for rudderpedalerne. Heroppe under ser vi lige nogle dræn. Det er hovedsageligt for motorens oliesystem og for batteriet. Og nogle antenner. Det der, det er en transponderantenne. Den der er magen til lidt længere ude bagved, det er mere antenne. Længere bagude ser man en større antenne, det er ADF. Vi fortsætter rundt om flyet, kigger selvfølgelig i den anden side af motorkoglingen. Igen bare for at se alt er rent og pænt og sidder fast. Den her, det er bremsevæske. Blev tjekket på eftersyn. Er man i mindste i tvivl, så kan man tage låget af, så skal der altså være bremsevæske. Helst op til den hvide linje. Kigger lidt videre her på motoren her, så har vi den venstre magnet, som også er startmagneten. Den har impulskobling, hvilket betyder, at den kan lave tænding, når motoren drejer langsomt rundt. Igen har vi stadigvæk 8 tændrør på vores motor, hvor den her tager sig af de 4. Helt nøjagtigt, så er det de 2 nederste i venstre side, de 2 øverste i højre side. Hvad er alt det, der sidder her? Her har vi motorens oliekøler. Den køler selvfølgelig bare olien, så oliens temperatur skal gerne ligge på ca. 90 grader under flight. Og det er oliekøleren, der sørger for det. Den har sådan en termostat, der sidder inde i selve motoren, der sørger for i opvarmningstiden, at det ikke kører igennem køleren. Hvis vi kigger lidt længere ned, så har vi derinde motorens benzinpumpe. Vi har også en elektrisk benzinpumpe. Den sidder her. Det er den der. Og bare en af pumperne virker, ja, så kan flyets motor køre.
Selvfølgelig må man ikke flyve, hvis det ikke virker begge to. Hernede under, hvis man kigger meget langt ned her, så sidder karburatoren der. Det er den, der gør, at benzin og luftblanding bliver blandet, så motoren kan køre. Her går gashåndtaget, troldhåndtaget og mixture går ud til karburatoren. Lidt længere ned her vil I se det kabel her. Det er til forvarmersystemet. Den har et forvarmersystem, som gør, at den kan få varm luft til karburatoren. Det får den faktisk fra udstødningen der. Det hedder karburatorforvarme. Karburatorheat, ja. Det løber dernede i og så op i motoren. Så det betyder så, når man bruger karburator i, det skal man helst ikke bruge på jorden anden lige når man tester. Fordi der er ingen filter på. Se her, der er ingen filter. Så derfor skal man altså flyve hovedsageligt med filtreret luft, det betyder med karburatorforvarme off. Men igen, er det koldt, og den er ved at få karburatoris, ja, så er det karburatorforvarme på. Så er der sådan en ting, der sidder her på ydersiden, ja, som også er på indersiden herinde. Ja, det er fueldræn. Det er et fueldræn. Det er der, hvor benzin den samler sig, enten går ind i motoren. Fuelstræner hedder det. Og man kan åbne her og se, det kommer ud. Selvfølgelig skal man putte det i glas. Nu putter vi det på gulvet. Men igen, der må ikke være vand i. Vi lukker motoren igen. Det alt jo ser godt ud. Tjek, alt sidder fast. Igen går vi igennem venstre vinge her. Venstre vinge er faktisk ens med højre vinge på nær, at den herude har stålvågning. Når flyet det er ved at komme op mod sin stålhastighed, så vil den her gå op her, og så vil den ved det horn sige blyt ind i flyveren og give piloten opmærksom på, at flyet er lige på kant af stål. Den tjekker man selvfølgelig på sit block around check. Her har vi ikke strøm på flyet, men hvis jeg har strøm på og gør sådan, så vil den hyle. Hvis vi fortsætter længere ind under vingen, som også er specielt for venstre vinge, så har vi pitot-røret, som giver både dynamisk tryk og statisk tryk ind til fartmåler og højdemåler. Variometer. Det er elopvarmet, og det tænder man inde på i cockpittet på de store hvide knapper. Selvfølgelig må det ikke være skadet. Er det skadet, giver det jo et falsk input, altså en falsk hastighed, en falsk højde. Læg mærke til, at hullerne i det ikke er blokeret. Ellers er vingen, som selvfølgelig den anden vinge også, identisk. Når vi kommer om på siden af flyet, så har vi vores VHF-antænder siddende her på taget til kommunikation. Og vi har vores VOR-antænder og lukkelejsantænder siddende heroppe på toppen af stabiliseren sammen med beaconen. Her bag på flyet, der har vi vores stabilizer med trimmen siddende her. Det er vigtigt på stabiliseren her, det er, når man tager den her og brokker med roret, så må der ikke være slør inden hvor det er monteret inde i midten. Det er utroligt nemt at mærke, så siger den duk, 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 siger det så. Hvis den begynder med det, så lad være med at flyve, have fat i en mekaniker eller en instruktør. Tjek særligt trimklapperne. De har tendens til at blive skadet fra påkørsler.
tjek, hvis den har været kørt ind i noget, så typisk så revner de ud her. Og så må I ikke flyve. Det skal sidde ordentligt sammen og sidde fast. Selve trim aktuatoren sidder deroppe. Der er ikke så meget at se, andet der sidder en masse vejer rundt om. Det er simpelthen den måde, det virker på. Her under stabiliseren, der sidder tie-down, så hvis flyet skal stå i kraftig vind, så kan man spænde det fast der. En god ting at se på den her, det er, hvis flyet har været landet dårligt eller meget hårdt, så vil den her tit være blevet slæbet kraftigt, eller være bukket eller bøjet. Så flyver man altså heller ikke, før det er blevet inspiceret igen. Her har vi rotter. Tag ved det og se, det skal sådan sidde faktisk rimelig fast i sådan en piper her, til forskel fra en Cessna. Tjek, der ikke er slør. Det skal være fast. Igen, helt frit bevægeligt. Det er vigtigt. Så har vi sådan set været en tur rundt om flyet. Det vi ser her, det er en gammel ILT-antenne, som ikke er der mere. Det sidste man gør på Subaru Groundcheck, det er selvfølgelig at tjekke lys og P2 heat og stall warning. Vi tænder for strømmen nu og lyset. Selvfølgelig sætter master switch on. Sender landingslys, nav light, strobe light og P2 heat. Nu går vi en tur rundt om flyveren og ser alt virker. På toppen har vi det vigtigste, vores beacon. På vingerne aft navlight og grøn navlight. På næsen, det allerkraftigste, vores landingslys. På venstre vinge har vi stall warning. Den giver god lyd. Og mærker, at der er ved at komme varme i P2 på P2-røret her. Og det er det. Venstre vinge, navlyser og aft navlight. Nogle typer fly har det hvide navlight siddende på halen. Vores Piper her har det på vingetipperne. Vi går hurtigst muligt op og slukker for strøm igen, så vi har mulighed for at starte flyet, når vi er færdige. Så er vi klar. Når man alligevel går rundt om flyet, er det en rigtig god idé lige at lægge hånden ind på cylinderen. Den er herinde. Man kan bare gøre det gennem luftindtaget her, eller man kan gøre det, når cowling alligevel er åben. Mærkes cylinderne lune eller varme, så skal flyet starte som på en sommerdag. Er de iskolde, og det er ordentligt måske frostvejr, så for at få gang i den her motor, bliver vi nødt til at prime den. Der er noget, man kalder en primerpump, siddende i cockpittet. Kigger vi på om lidt. Den skal have cirka 5-6 gange 5-6 slag for at få benzin nok på, til at motoren kan starte. Benzinen sprøjter ind af de her små rør i 3 af cylinderne. De små rør her. En lille dyse ind på forsiden af indsugningsventilen. Det betyder, når man så prøver med starteren derefter at starte flyveren, så suger den det benzin, man har primet ind i cylinderen, og så skulle den gerne starte. Starter den ikke inden for de første cirka 5-10 sekunder, man har kørt på starteren, så har man gjort forkert.
så har den enten fået for meget benzin, eller for lidt benzin. Hvis den kommer med sådan nogle put, sådan lyde, så har den nok fået for meget. Så fortsætter man med at prøve at starte med gashåndtaget på fuld gas og mixturen helt tilbage. Så vil den stille og roligt lufte sig selv ude, og pludselig begynder at starte. Det vil jeg mene, man maksimum skal gøre i cirka 20 sekunder med starteren, for starten bliver varm. Hvis den ikke overhovedet har gjort noget inden for de 20 sekunder, tegn på at starte noget, så er det altså ikke fordi den er druknet, så skal den have noget mere benzin, og så startes. Det hjælper normalt ingenting at blive ved med at køre på starteren i flere minutter, andet end man bruger batteriet op, og man ikke kan starte den. Når man har prøvet nogle gange, ganske få gange, lad os sige 4-5 gange af 5-10 sekunder, og der slet ikke er noget, der gør noget, så få fat i en instruktør eller en mekaniker, så skal vi nok hjælpe med at få den i gang. Det kræver jo faktisk lidt øvelse at starte det her, og de starter ikke ens, de her fly, selvom flyene er ens. Så vær opmærksom på metoden, men I lærer det efterhånden i jeres skoleflyvning. Man kan, hvis der er strøm på batteriet, så kan man hjælpe den en lille smule med gashåndtaget. Mange instruktører siger, at det ikke er korrekt, men så længe propellen drejer rundt, så spiser den benzin fra accelerationspumpen på alle 4 cylindre, hvilket betyder, at den måske så vil have lidt nemmere ved at starte. Det, der så kan ske, hvis man gør det, eller gør forkert, det er, at man får en karburatorbrand. Og det er simpelthen, der går ild i indsugningen, altså på karburatoren, som sidder helt nede i bunden der. Det er fordi benzinen løber nedad jo, og løber ned i karburatoren. Hvis motoren slår tilbage, så kommer der ild ud i karburatoren, og den begynder at brænde, og motoren begynder at brænde. Hvis der er masser af strøm på flyet, altså propellen kan tørne fint med starteren, så er det fuld gas, mixturen tilbage og holde på med starteren. Så spiser den ilden. Altså hvis så motoren oven i købet går i gang, så er faren overstået. Dog, hvis man ved, at den har haft karburatorbrand, så skal man lige ind forbi værkstedet og have den tjekket inden flyvning. Fordi det kan give skade på karburatoren, men man redder dog flyet. Hvis alt det her mislykkes, der ikke er mere strøm på batteriet og sådan noget, så bliver man nødt til at slukke karburatorbranden med ens brandflaske, som er inde i flyet. Det er dels at slukke den herfra, men det bedste er at slukke det direkte ind i indsugningen, for det er jo derinde, det brænder. Det sker ekstremt sjældent, men det er dog en mulighed, at det kan gå galt. Ja, det er cirka det om koldstart, vil jeg mene. Så hvad så med varmestart? Varmestart, der skal den i hvert fald ikke primes, fordi så drukner man motoren. Der kan man gøre det med det samme, man begynder at tørne motoren med starteren, så kan man pumpe 1 til 2 til 3 gange med gashåndtaget, og der skal den altså starte. Gør den ikke det, så er det igen, har man gjort forkert, så starter den ikke. Man kan håbe, at det kræver lidt træning, det vil man nok opdage. Der er ikke nogen helt ekstrem gode metode til det, det er andet lidt erfaring. Nu siger du, der kun er 3 cylinder, som bliver primet på. Hvorfor er det? Det er fordi, hvis man får den overprimet, så har man stadigvæk mulighed for at starte den. Det er simpelthen det, der er metoden. Nogle af vores fly faktisk har jo kun 2 primerrør, det vil sige, at den kun starter på 2. Så er det lidt svært at få i gang om vinteren. Men igen, det er erfaringen, der giver i løbet af skoletiden, hvordan man starter de her motorer. De er ikke så nemme som en bil med indsprøjtning. Hvad er forskellen på at prime med gashåndtaget og så med primerpumpen? Primerpumpen giver som sagt direkte ind i cylinderen lige på forsiden af indsugningsventilen, altså direkte. Men gashåndtaget, det giver på accelerationspumpen nede på karburatoren, som sidder hernede i bunden.
Det betyder, når motoren tørner, så suger den det benzin op i alle 4 cylindre. Så der er faktisk lidt større mulighed for, at man kan hjælpe den lidt i gang med det. Er der nogen idé i sådan forskel med at pumpe, mens man tørner motoren, eller før man tørner motoren? Noget med, at det kan kondensere på indersiden? Det er meget, meget vigtigt, at man kun pumper, når man tørner, så motoren suger det, altså så man ikke får karburatorbrand. Fordi hvis man ikke gør det, hvad sker der så? Ja, så havner al benzin jo nede i indsugningen hernede ved filteret, og hvis skyder den tilbage, ja, så brænder motoren. Hvad er det præcis, du mener med, at den skyder tilbage? Hvad er det, der kan ske med propellen? Hvordan ser det ud? Det er, hvis den når at lave en tænding, og motoren den ikke starter, men løber en lille smule baglæns, så kan den skyde det ned i karburatoren. Så bruger den karburatoren som udstødning, altså så vil den brænde i karburatoren.